Har du husket de der roulader og det der? Du, hvad er det for en plet, du har der? Et. Har den været der hele tiden? Ej. Du kan da heller ikke spise ordentligt, hva'? Hold da op, det er jo nok. De der benzinpriser, du, det er fuldstændig oppe i hovedet. Vi har slet ikke råd til at fylde bilen op med. Det koster lige så meget som at få den lakeret. Ej, så du lige der? Så du dem? De har ikke tid til at gå i kirke, men de har tid til at gå ud og handle. Okay, ja, det har de. Ham Carsten kunne ellers godt bruge og tale lidt om at holde om sin næste. Jeg hørte fra deres nabo, at de har fået deres udstue lavet sort. Ja, du skal ikke være så skrab. Der har jeg hørt noget om, at han har fået kræft og sådan noget lignende, ikke? Han har nok sit at slås med. Nej, var det ikke konen? Var det ikke i halsen? Nej, det tror jeg altså godt nok ikke. Jeg tror altså, det var den anden ende. Jeg tror altså, det var tarmen. Ej, er du sikker? Ja, det... Det var skæg. Jeg er sikker på, at det var i halsen. Det var en god prædikepræsten holdt i dag. Især det om at holde af sin næste. Og elske sin næste, ikke? Ja, det er en god ting, sådan noget. Antallet af fattige i Danmark er stigende, specielt i udkantsdanmark, og samtidig er arbejdsløsheden steget, da flere arbejdspladser rykkes ind til byen. Ej, det var dog frygteligt. Ja. Kommunerne bliver nødt til at forebygge et eller andet med virksomheden, der flytter. Det kan jo ikke være det alle sammen alligevel. En 20-årig kvinde blev i går stenet til døde i Somalia. Hun skulle angiveligt have anmeldt en gruppevoldtægt. Hvor er de dog svage? Ej, ved du hvad? De stener også børn. Børn, som de piller ved. Jeg siger dig. Hov, skal der noget karse på os? Ja, kom bare godt på. Som du ønsker. Nå, nu må vi have fået kagen i ovnen. En røver skuddræbte i nat 2 tankpasser ved hjælp af en oversat jagtgevær. Røveren kunne dog ikke få pengekassen op og stak af i tomhældet. Så kan han da lade være med at være kriminel. Tænk så 2 døde mennesker, og ingen har vundet på det. Ja, til ingen verdens nytte. Så kan jeg lidt spise. To unge mænd har natten til søndag begået hærværk på fritidsinstitutionen Sommerfuglen i Kalundborg. Politiet fandt kort tid efter gerningsmændene, som havde en promille på 1,2. Politiet efterforsker stadig sagen, og de unge mænd er fortsat til afhøring. De unge de bliver også mere og mere kriminelle. Ja, og det er især, hvis de får noget alkohol indenbords. Ja, så var det i hvert fald ikke, da jeg var ung. Kan forældrene ikke holde styr på deres børn længere? Ungdommen har simpelthen for meget frihed. Ja, nogen burde gøre noget. Noget lækkert til en søde tand. Ja, det mangler der bare.
Åbner du? Hej, jeg kommer fra Røde Kors. Kunne du tænke dig at give et bidrag til udsatte børn i Afrika? Nej, det bruger vi ikke rigtig her. Det ved du, at det er til ingen verdens nytte.